fordi... Styr på det. Godt. God kamp. Så to for mange. De fik to for mange før. William, tjek scoren. For sent nu. Det må være over den hele tiden. Vi kan ikke få det godt. Der ligger nogen over i stadionbussen derovre. Over i stadionbussen. Tak. Jamen, I har fået to for meget. Så det går lige op. Vi skal altså have fire for meget. Det er det, vi kan lide meget rart, og det er sådan, at vi skal have det. Okay, man, har du min hjerte?
Så er en kæmpe stor jakke over spænd. Det var før. Dommerbord. Den kører rundt med pointen. Dommerbord, stram op!
Come on!
Jo, jo! Ja, tak, Sisak! Sisak! Godt, Isak. Sådan, ja. Der er fejl, dommer. Kom nu. Wake up, ref. Hvad er det vigtigt, når du kommer til det her? Hold da med mig, fejl for Søren. Ja, det var der. Det var en sted. Han var ikke ved at skyde. Wake up, man. Travel! Ref, travel! Come on, ref! Major travel. Wake up! He's traveling. That was a travel ref. You know it. Det er fint, det er fint. Okay, to point, så er vi med igen. Nu tæt. Ja. Kom så, Sisu. That was fine.
Kom nu op med armene. Let's go, Sisse. Thank you.
forsvar, Mikas. Godt søren. Kom, snakke, snakke! Stop uret! Der er 5 sekunder tilbage. Og Max.